Godt nytår ønsker vi jer alle fra Diesel House. 2013 har igen været et godt år med et pænt besøgsantal. 2013 har også budt på mange arrangementer og events. Blandt andet har vi haft 80 års jubilæum for overdragelse af H.C. Ørsteds motoren. Vi har haft Fars Dagsarrangement, og vi har haft Kulturhavn. Vi har også startet Burringmotoren op, som har gjort, at vi i dag har startet en klub, der hedder Diesel House Venner, hvor alle er velkommen. De har klubaften hver tirsdag. Vi er også blevet meget aktive på vores Facebook og vores hjemmeside. I 2014 forventer vi straks i 2014 at starte Rulleby 1-motoren op, som har været undervejs i meget lang tid. Vi forventer også i 2014 at få vores tredje sal op at stå, som også er undervejs i lang tid. Samtidig med forventer vi over 2014, at det bliver mindst lige så godt som 2013.